Men nu er vi så lige præcis der, fordi min egen fordom om Isai var netop, at det var meget sådan virtuoseri. Måske mere end det var musik. Måske mere end det var en udsigelse af noget eksistentielt om mennesket, eller noget, så var det måske mere øvelser for violinelever. Præcis, og det er der mange, der har den opfattelse i dag. Det tillader jeg mig at sige på baggrund af den måde, jeg selv hører Isai blive spillet af mine fantastiske kollegaer og de store mestre, som både er nulevende, men også har indspillet for 40 eller 50 år siden. At ofte så bliver de her værker brugt som basis for at kunne vise den virtuose side, lige præcis. Og det var bestemt ikke Isais mening med de her værker. Altså det er så tydeligt. Og det var også derfor, det var meget vigtigt for mig netop at prøve det her. Altså virkelig at glemme mig selv. For jeg vidste, at hvis jeg tog det her stykke arbejde på min egen skulder, så ville jeg komme til at... min egen passion for de her værker ville simpelthen komme til at blinde og overskygge, hvad der egentlig er bag ved værkerne. Altså hvad er der i materialet? Hvad er det drejer sig om? Og derfor tog jeg også den beslutning, at jeg måtte have hjælp til det her. Så jeg har haft den store ære og fornøjelse af at gennemarbejde alle de her værker med Alban Berg-kvartettens tidligere bratschist, professor Harto Bayerle, som nu har jeg haft chancen for at studere med ham også før det her projekt. Og han er for det første et menneske, der har 70 års erfaring med musik, men han arbejder for at komme til essensen af værket. Han var den personlighed, jeg med det samme kunne pege på. Her ved jeg, at jeg kan arbejde, uden at der bliver lagt nogen form for andre personligheder ind, uden at jeg selv ved det. Og det har betydet utrolig meget, fordi nu ved jeg med sikkerhed, at jeg har i det mindste noget til bunds. Jeg tror desværre, måske hister her, kan man godt mærke en enkelt lille valentinsk løftet øjenbryn, eller en lille finurlighed, som jeg ikke måske har kunne holde mig fra. Men jeg ved, at min bestræbelse har nået det minimum, som jeg ville, og jeg nåede til at komplet glemme mig selv, inden jeg gik i studiet. Men er en del af øvelsen også med noget musik, som er så virtuos som Isais, at man skal skrælle noget af virtuoseriet af? Ja, det tror jeg er meget vigtigt med de her sonater, Isai specifikt, fordi der er så meget musik. Så meget musik i det. Ja, fordi vi har rigeligt med virtuoseri, og Isai var selv en virtuos, og han kom ud af en virtuos skole. Altså han studerede med Wieniawski og Vuitton, som jo var de store virtuoser på det her tidspunkt. Men virtuoseri kan hurtigt gå hen og blive en form for tom cirkusfægtning. Og det er meget farligt, når man begynder at have med materiale som Isai, fordi det er ikke baseret på det virtuose. De tekniske virtuoserier er bare værktøj i Isais sonate for at skabe noget fantastisk musik. Altså Isai har sin helt egne skalaer. Han bruger en helt ny form for komposition, som er virkelig kun hans egen, som er ud fra hans eget hjerte, men den er også skabt ud fra de venskaber, han har haft med Debussy og Chausson og Dindi og alle de andre store komponister, som også ligesom dannede denne her. De havde sådan en klub, der hed De 20 ikke også den store kunstnercirkel der i Belgien der i slutningen af 1800-tallet. Så der er inspiration fra tiden af, hvordan man skabte kunst, men bestemt også ham selv. Og hvis man, og det kan meget nemt gøres, fordi de her sonater er svære. De er svære at spille. Det selv 100 år efter. Selv 100 år efter, der er de svære at spille. Men det skal, man skal virkelig glemme det, for at nå til musikken. Altså, det er enormt vigtigt.